For 2 år siden byggede jeg en tømmerflåde og var på den i 24 timer. Året efter, der gjorde jeg det igen, bare i 48 timer, hvor det første døgn var uden computer, mobil og nogen former for social kontakt. Det betyder derfor, at hvis vi traditionen ret skal gøre det igen i år, bliver det nødt til at være en del mere udfordrende end det. I stedet for 48 timer skal vi være derude i 72. I stedet for kun én dag uden computer, mobil og social kontakt, bliver det til alle dage. Og i stedet for at tage mad med derud, skal jeg selv prøve at fange maden derude. Så ja, vi skal altså være ude på tømmerflåden igen i år, bare uden mange af de ting, vi måtte tage med førhen. Vi må nemlig ikke tage mad med, eller computer, eller mobil. Jeg tror, jeg bliver nødt til at tage min mobil med, men jeg skal i hvert fald gøre et eller andet, der gør, at jeg ikke kan have net, imens jeg er på tømmerflåden, men kunne ringe, for eksempel, hvis jeg nu kommer i havsnød eller et eller andet. Så det er meget smart, måske. Okay, det er muligt, at SIM-kortet er i nu, og det virker. Okay, jeg ringer til min mor nu over den her mobil. Hej mor, kan du høre mig? Kan du godt høre mig? F*** ja, mand! Vi har en samtale nu. Men lidt ligesom i sidste år lavede den her multistol, der gjorde, at jeg kunne både sidde og spise, jeg kunne sidde og spille og skide på samme tid. Det er simpelthen for akavet at sidde og presse på kamera. Så skal vi lave endnu en opgradering til tømmerflåden igen i år. Og det er faktisk noget, der er ret efterspurgt, den her opgradering. Og det er nemlig at proppe en bådmotor på tømmerfloden, så vi rent faktisk kan sejle rundt med den og så gå på eventyr og f.eks. finde forskellige steder, vi kan fiske. Så det er altså det allerførste, vi skal få lavet. Jeg ved ikke, om det er flere ting. Det kan godt være, det kommer flere ting, men i hvert fald, vi skal få lavet det her, der gør, at vi kan få monteret motoren på tømmerfloden. Så lad os egentlig bare komme i gang med at bygge. Det er lidt et problem, og det er, at motoren, det her, hvor den skal monteres, og jeg har lige testet det, og den er altså for langt nede. Motoren, den skal lidt længere op ad vandet, sådan så vi skal altså lige få tilføjet noget træ, lige lagt lidt ovenpå her, sådan så motoren også kommer højere op. Ja. Det er nok ikke den bedste dag at sætte motoren på tømmerfloden og prøve at sejle rundt. Sådan der, så skal motoren på. Okay, vi
Vi bevæger os under byen. Det I ser lige nu er en motor, som virker og får tømmerfloden til at bevæge sig. Men spoler vi bare tiden en dag frem, så kom motoren åbenbart på andre tanker og var ikke længere samarbejdsvillig. Den gad nemlig ikke at komme i omdrejninger af en eller anden grund. Det er som om, så snart jeg ikke giver den chokker, så dør den. Se, så dør den. Og jeg vidste ikke, om det var fordi, jeg havde kommet til at fornærme den, eller måske chokket den lidt for meget. Så jeg prøvede at gøre det godt igen, og finde ud af, hvad der gik den på. Men desværre uden held. Og tiden, den var knap, så jeg blev nødt til at tage den med hjem samme aften, så mig og min far kunne finde ud af, hvad der var galt. Det viste sig heldigvis, at motoren bare havde sådan en total divanykker, og prøvede sig ikke om den gamle benzin, der var i slangerne og karburatoren. Så efter vi havde udskiftet det, var alt godt igen. Og jeg kunne derfor næste dag pakke bilen med de sidste ting, montere motoren igen, tage alle tingene ud på tømmerfloden og gøre klar til at være derude i 3 dage uden mad. Og jeg har selvfølgelig min mors gamle Nokia-mobil, sådan så jeg kan ringe, hvis jeg nu kommer i havsnød. Yes. Jeg er ved at være klar. Jeg tror nok, jeg har det hele med. Jeg skal lige dobbelttjekke. Og når jeg har gjort det, så skal vi ellers bare ud med tømmerfloden. Og så skal jeg være derude i 3 dage, hvor jeg ikke må gå på land. Jeg må gerne sådan være i vand, men jeg må ikke gå på land. Okay, nu her så har jeg forhåbentlig alle tingene. Og jeg har også en del herude. Og det betyder altså bare, at jeg skal til ud på vandet. Klokken den er 3:04. Håber man kan se det sådan nogenlunde. Og det betyder så, at om 3 dage, der må jeg så gå på land igen. Jeg håber seriøst, jeg har alt med. Det er sådan altid inden man, hvis man nu også skal rejse eller et eller andet. Man tænker altid, har jeg nu husket alt? Og her er der lidt min overlevelse, det afhænger. Det er det så ikke, fordi 3 dage, det dør man sgu ikke af, hvis jeg nu ikke fanger noget. Men jeg har det hele, tror jeg. Ved hvad, jeg har det hele. Det siger jeg i hvert fald nu. Og hvis jeg ikke har, så er det bare lidt mere overlevelsesagtigt over det. Så er det bare 3 dage herude. What the f***, Johannes? Ej, men hvad f*** laver jeg? Ah, hvor er det mærkeligt. Okay, jeg tænker, vi skal ud på et lille eventyr. Vi skal få startet motoren op, og så skal vi se, om vi kan fange nogle havørreder. Så kører vi. Eller det gør vi ikke, vi sejler. Jeg tror faktisk, det er godt at fiske her. Ah, sådan der. Vi skal prøve at fiske, se om vi kan fange et eller andet. Sådan der. Så skal jeg prøve. Hold da kæft, mand. Puff. Altså det dumme er, det er, at jeg sådan aldrig rigtig fisker sådan overhovedet. Så jeg ved ikke helt, hvad jeg laver. Og det er sådan lidt dumt, når det sådan lidt af det, der kunne være min store fødekilde. Og så er der også lidt med, at det vist er ret dårligt at fiske her i det hele taget. Så altså det er ikke så smart, eller hvad man siger. Kæft, jeg er prof. Det er da helt vildt. Åh, hvor er det dumt, mand. Nej, ved du hvad, jeg vender lige tilbage, når det er bid. Hvis det er bid. Jeg tror, det kan tage noget tid, sådan her. Se, lige nu der tror jeg har fanget et eller andet. Vil du se, hvad jeg har fanget?
Altså det er i hvert fald også vores nødløsning. Det er bare at spise en hel masse af sådan nogle her blåmuslinger. Men lad os lige først prøve lykken af. Se om vi kan fange nogle havadder. Sådan der. Har jeg rodet mig selv ud i. Oh my god, man. Det er ikke engang gået 2 timer, kan jeg se. Og jeg er sulten. Og jeg bliver bare mere og mere sulten, jo længere tiden går. Sådan plejer det i hvert fald at fungere. Oh shit. Og jeg har en plan nu, og det er, at jeg går ud i vandet, og så skal jeg prøve at fange nogle blåmuslinger, når det tager aftensmad. Okay. Lad mig komme ud. Så skal vi edderhug med bare fange nogle blåmuslinger, forhåbentlig. Det er som om der er en del her. Jeg prøver lige at dykke ned efter dem. Okay, mens grillen gør sig klar, så skal vi lige få renset de her blåmuslinger. Okay, nu er det godt gang i det. Dampes. Okay, jeg tror simpelthen, at de er ved at have fået nok. De har i hvert fald åbnet sig. Nå, men lad mig prøve at smage det her. Lidt sandet, men det er faktisk udmærket. Jeg havde ikke regnet med, at det ville smage så godt. De smager sådan ok. Nå, men så er det sgu spisetid. Det er en del. Åh, what the f***. Det er sgu da ikke helt dårligt, altså. Jeg håber ikke, at jeg får alle de forgiftninger. Altså. Det er fordi, hvis det skulle være rigtigt, skulle det egentlig være lidt koldere i vejret. Jeg vender lige tilbage, når jeg er færdig med at spise. Sådan der, så fik jeg spist. Jeg vil ikke sige, at jeg er mæt, men jeg er ikke sulten. Sådan, så det er en god ting. Og jeg var sulten før. Sådan, så det er progress. Og ja, jeg fik også spist en del. Nu må vi lige se, om jeg får alle forgiftning. Sådan der. Så skal vi sejle. Lad os prøve at sejle igen. I was walking out one evening late. The moon was rising high. Headed for the river's side. Around us fuss and fight. Patrol man, he walked by. Asked me where I'm going. Said if the sun set on me there, I'd never make it home. Lige nu, der er jeg meget afslappet. Så vil jeg lige ind og få varmen. Jeg fryser nemlig lidt. Ind i soveposen. Okay, nu lagt herinde lidt tid. Og jeg er egentlig ved at blive ret træt. Og jeg føler mig heller ikke sådan mega sulten, sådan, så jeg tænker bare, at jeg går i seng, og så står jeg rigtig tidligt op, og så prøver at se, om jeg kan fange nogle havadder der. Klokken den er cirka 5:30, og jeg tænker, at det er meget passende
og smutte ud og fiske nu. Det er rimelig mørkt. Jeg tror, at det er... Ja, jeg er egentlig ikke sikker, men det kunne være, at det er et godt tidspunkt at fange havørreder nu. Så lad os smutte ud, se om vi kan fange et eller andet. I kan jo ikke se en skid, fordi det er mørkt. Okay, nu kan man begynde at se noget. Shit, man, linsen, den er dukket. Ja. Den tror jeg bedre. Oh, det er flot, mand. Det vi gør nu, det er, at jeg går ind og sover. Og når jeg så vågner, så skal vi få noget morgenmad. Nogle blåmuslinger. Og okay, nu her, så er jeg færdig med at spise. Og jeg tænker, at vi skal sejle i den retning. Hen mod fjordåbningen. Og så skal vi se, om vi kan fange nogle havørreder. Så er vi i gang. Jeg tror, det er godt at lige en gang imellem komme væk fra alt det, man er vant til. Sådan prøve ens egen grænser af. Det er også tit det, jeg godt kan lide. Altså at gøre ting, der er svært. Som at bygge en fuldautomatisk hotdog-maskine. Altså det var kæft, det tog lang tid. Eller et fly og en Damaskus-kniv, det tog også vold lang tid. De sidste to videoer, det lyder måske lidt arrogant at sige, men de har virkelig ikke været svære at lave sådan rent byggeteknisk. Og fordi at det var sådan relativt nemt at lave den her fjernstyret sofa og også lave den video med Guldborg. Så har jeg ikke følt mig sådan mega engaged. Netop fordi det ikke var mega svært. Og derfor så laver jeg lidt den her video, både fordi jeg ved, altså rent visningsmæssigt, så har den rigtig god potentiale. Men også fordi, at jamen, det er svært, det her. Og det... Ja. Det er derfor, jeg gør det, egentlig. Jeg kan godt mærke, at jeg begynder at blive sådan rimelig sulten nu. Klokken den er også omkring 5. Jeg tror, jeg skal lige finde et lidt andet sted at fiske. Jeg kan se, det er en anden en, der fisker derovre. Sådan der. Så er det bare med at fiske igen. Så skal vi te. Nej, den slap. Jeg havde lige en lille havørred. Den var godt nok ikke, lang nok, tror jeg. Men jeg havde sgu lige en lille havørred der. What, man? Fedt. Ej, ærgerligt, at I ikke lige så det. Jeg havde sgu en lille havørred. Kan man se mig? Det kan man godt. Det er bare super god kvalitet. Vi fik ikke fanget nogen fisk. Sådan, så jeg går sulten i seng. Klokken den er næsten 9. Jeg er ved at få lidt ondt i hovedet nu, så jeg tænker, at jeg skal op, få lidt vand, og så prøve at se, om jeg kan fange en havørred til morgenmad. Det kunne være luksus. Vi krydser fingre for, at jeg fanger noget. Jeg fik jo bid i går. Den var bare for lille, og så faldt den også af. Ja. Lad mig komme op. Så
har fanget. Det er en søstjerne. Griner nok. Det var Patrick. Så jeg kan fange en svamp. Hey, jeg tror, vi har bidt på et eller andet. Jeg tror sgu, vi har svampebob her. Så skulle vi have fanget svampebob. Vi har sgu fanget svampebob. Hvor er jeg plat. Efter jeg havde fanget Patrick og svampebob, fik jeg langt om længe faktisk bid på freaking tang. Det er nu gået 48 timer, så vi er altså 2/3 i mål, kan man sige. Jeg har ikke fanget nogen højværet, men jeg prøver bare at blive ved med at fiske, og så ser jeg, om jeg får fat på en på et tidspunkt. Jeg kan godt mærke, at jeg er sulten, og jeg tænker sådan virkelig meget på mad. Jeg synes, det er begyndt at blive lidt steneren. Også fordi man er sulten, og ja, det er lidt steneren. Men egentlig ikke så meget, som jeg havde forventet. Jeg havde forventet, at det ville være mere steneren. Jeg tror, jeg vil træne en lille smule. Jeg har jo ikke rigtig fået noget motion i de her dage. Efter træning besluttede jeg mig for at gå all in og satse alt på at fange en fisk. Jeg var nemlig lidt bekymret for at få algeforgiftning, hvis jeg nu spiste for mange blommuslinger. Og så gad jeg heller ikke rigtigt at spise tang eller krabber, så det var enten et stort, svømmende måltid i havet, eller slet ikke noget mad. Jeg tændte motoren og satte kurs mod nærme kyster. Jeg ville prøve at fiske et lidt andet sted og se, om jeg kunne fange noget der. Men efter lidt tid uden bid, holdt jeg en lille pause for at transportere kameraet ud i vandet, så jeg kunne tage et frontmail. Turen derud var en smule smertefuld, da bunden jeg gik på var bevæbnet med skarpe muslingeskaller, klar til at angribe mine fødder. Men jeg bed det i mig, selvom jeg ikke havde haft noget at bide i over 24 timer, og gik derud igen og igen. For derefter at finde ud af, at belysningen ikke var alt for god, så det hele skulle laves om næste dag. Apropos belysning, så fiskede jeg videre, indtil det blev mørkt, hvorefter jeg tændte grillen, sådan som kunne varme mig, alt imens tiden gik. Tik, tak, kast efter kast, fiskede jeg efter det, jeg ikke kunne se, og heller ikke få. Den nat gik jeg sulten i seng igen. Min mave knurrede, jeg frøs en smule, og da solen stod op næste og sidste dag på tømmerfloden, og jeg åbnede øjnene, huskede jeg tilbage på mange af de mærkelige drømme, jeg havde haft i løbet af natten. Godmorgen. Fuck, jeg har haft mange mærkelige drømme. Jesus Christ. Jeg ved ikke, om jeg lige skulle fortælle en af dem. Den første, kan jeg fortælle om, det var sygt mærkeligt. Det var to personer, der skulle slås. Den ene var sådan lidt lille, og den anden var sådan stor brød af en bodybuilder. Og de skulle så slås. Men den lille blev ved med at sådan sparke den store i løgne. Og så lige pludselig så forvandlede ham her den store sig om til sådan en blanding mellem en trappe og nogle skuffer. Sådan forestiller skuffer, der sådan går ned som en trappe. Og ham lille hævde så en skuffe ud af ham. Og så proppede en skuffe ind, hvor det sådan, ja, det skulle symbolisere et eller andet med, blev ikke født. Og så ind. Og så tog han så en anden skuffe og fyldte den med sådan noget alkohol. Og så proppede det en skuffe, altså trappeskuffe, ud et andet sted. Og så var det en hel masse øl. Så du skulle forestille dig, at han var blevet alkoholiker eller sådan mærkeligt. Og så lige pludselig så forvandlede det sig til en ølreklame. Og så tog han så en øl, og så ham der personen sådan skreg. Og så var han blevet til øl. Og det var åbenbart en reklame. Det var f***ing mærkeligt. Goddag! What the fuck? Hej! Vi skal være på videoen! Ja, det tror jeg også, vi gør. Kæft for random alligevel. Jamen, vi kommer med på videoen. Okay, nu her, så er det lidt over 2,5 timer til, at jeg må gå på land. Og ja, jeg føler, at jeg havde regnet med, at det ville være sværere, egentlig. Det er som om, at ens sult bare er på sådan et konstant niveau. Og så kommer det sådan lidt i bølger, i perioder, hvor jeg havde forventet, at det bare blev værre og værre og værre. Og det synes jeg ikke, det gør. I hvert fald ikke, når man gør det
kun i 2 dage, hvor man ikke spiser noget. Og ja, så synes jeg ellers, at det har været relativt hyggeligt på mange tidspunkter. Men ja, jeg glæder mig eddermame til at komme hjem alligevel og spise noget mad. Jeg vil sejle lidt mere, og så råre fisk. Okay, nu her så er klokken 3:04, og det betyder, at jeg må smutte ind, så det gør jeg. Så er vi på land. Ja, tak. Ah, jeg bryder fasten nu i over 2 dage. 2 dage og nogle timer med sådan en mysli bar her. Ej, men jeg er lidt sent til. Fuck, den smager godt, mand. Ja, du er galt. Jeg har lige spist endnu en mysli bar. Jeg føler mig lidt ved siden af mig selv, det kan jeg sgu godt mærke. Det føles underligt at sådan gå på fast jord og rent faktisk kunne gå længere sådan strækninger end bare sådan 3 meter. Man kan sige, at man kender ikke helt tingene ude på vandet. Og når man så kommer ind på land til det, man kender, så kan man godt mærke, okay, jeg er ikke helt mig selv, hvis det giver mening. Fordi jeg ikke har fået noget at spise i så lang tid, jeg har ikke rigtig snakket med nogen i 3 dage. Eller været på sociale medier, eller noget som helst. Man er jo fuldstændig taget ud af ens normale rammer, og så er på den her tømmerflod. Så jeg kan godt mærke nu her, når jeg er på land i de rammer, jeg kender, at jeg er lidt ved siden af mig selv, på en måde. Men det er ikke sådan ubehageligt. Det er sådan mere lidt afslappende-agtigt. Så har jeg også lige spist 2 mysli-bar. Det føler jeg har hjulpet lidt. Og så skal jeg ellers bare hjem og æde. Fuck, jeg glæder mig. Kæft, jeg glæder mig til at spise. Men ja, jeg tænker egentlig, at det var alt for den her video, så hvis I kunne lide videoen, så husk at give den et kæmpe stort fedt like og abonnere her på kanalen, hvis I ikke allerede har gjort det. Husk, at I også kan købe merch via linket lige ned i beskrivelsen. Og til allersidst, så selvfølgelig også tak til mine trofaste medlemmer. I må have det dejligt. Møgner.